Cyberpunk 2077 er et rimelig grafisk og rimelig voldeligt spil, så hvis du ikke er sikker på, at du må se det, så skal du måske lige spørge dine forældre. Hey dudes, det er Kamkine her, og det her er Cyberpunk 2077. Velkommen til, jeg håber, jeres dag er mildt så fed som min og min. Den er ret af jo. Det her, det er min lejlighed. Det herude, det er der, hvor jeg prutter. Jeg har ikke selv hængt dem her op, det kan jeg godt. Jeg kan tage et bad. Vi tager lige et bad, så kan jeg lige snakke lidt om, hvad der er sket, ikke også? Jeg har spillet sådan den første del af historien. Det, som de kalder tutorialen eller prologen, for jeg tænker, den har I sikkert allerede set for alle dem, som viser sådan de første 20, de første 40 minutter af spillet. Så lad os hoppe direkte ind i det her. Det er der, hvor akt 1 begynder i Cyberpunk. Jeg ved ikke, om det skal blive til en serie, men jeg tænker, hvis jeg kan lide det, og I kan lide det, så kan det godt være, at vi tjekker det ud. Men ellers så er min tanke egentlig bare sådan at se, hvad Cyberpunk går ud på. Jeg spiller det på min PlayStation, men jeg kan ikke optage det i 4K endnu. Så er det her. Jeg ved ikke engang, hvad jeg kan lave herovre. Så hvis det ser ud som om jeg ikke kan ramme noget, så bliver jeg brugt sådan en her, og det betyder, at jeg kan ramme nada med den, ikke også? Jeg har PlayStation der er åbenbart ikke noget her. Okay, vi skal mødes med Jackie, og det her, det er mit weapon stash. Havde jeg ikke lige gjort det? Check your weapon stash. Hvad kan jeg gøre her? Open stash. Open stash. Så det er mit weapon stash, ikke også? Jeg har en guldrevolver og en sådan en. Okay, I don't know. Vi skal snakke med Jackie. Jackie er min main homeboy. Vi er super gode venner. Jeg bor ikke i særlig pænt sted, så man skal huske at låse døren her. Det kan jeg godt lige. Så vi lukker. Regina ringer også nu. Det er slet tid til Regina. Jeg skal ned og møde Jackie. Okay. Jamen det gør jeg ikke. Ikke lige nu. Okay, vi kan løbe. Jeg tror vi skal over there. Jeg kunne lige skubbe hende herude. Øjeblik. Jeg kan lige skubbe hende herude, okay? Nej, det kan jeg ikke. Okay, jeg kan ikke skubbe noget. Okay, så hun har sendt mig en sms der. Hey, vi Regina. Det er mig, der er vi. I guess. Regina Jones here. I just heard you're looking for working Watson. Okay, så hende kan vi få noget. Han tog lidt spuk ud. Hende kan vi få noget arbejde fra. Men vi skal nu og mødes med Jackie. Og Jackie er min main homeboy. Vi er super gode venner. Vi ved ikke helt, hvad jeg skal herovre. Hvad så? Det er stød, du. Nu. Den er klar igen, den er klar igen. Den er klar igen. Okay. Vi er rigtig gode venner, men en ting I skal vide om Jackie, det er, at han æder hele tiden. Ikke også? Jeg ved ikke, om det er meningen, eller om det er bare mig, der synes, det er mærkeligt. Men han æder hele tiden. Det er elevatoren. Let's head down. Heading down. Okay. Er det elevatoren, der siger sådan, eller bliver der skudt et eller andet sted lige her nærheden? Vi bor sådan, jeg vil sige, den pæne del af det nederen sted, der bor vi. Så det er ikke et særligt rart sted at bo, men det kunne være meget værre. Vi har en meget fed lejlighed, og der bor masser af nederen mennesker lige omkring. Til gengæld bor vi ret højt oppe. Coach Fred. Okay, new job. Beat on the bread. Hvordan fik jeg lige en anden mission? Det er slet ikke tid til. Jeg skal ud. Kan jeg komme ud? Oh god. Jeg skal ud. Okay, så der er en del bugs i spillet. Go to fight in the Kobaki. Okay, der er en del bugs. Nu kan vi ikke komme ud. Okay, ja. Fint nok. Vi kører op igen. Så jeg havde egentlig, spoiler alert, prøvet at optage en episode først. Men det var rimelig buggy. Og så døde jeg et sted, hvor jeg bare ikke kunne komme videre fra. Nu prøver vi sådan forfra igen. Fordi det kunne være, at jeg bare var uheldig. Jeg ved ikke. Go to fight in the Kobaki. Men jeg skal ned! What up, Jackie? Så vi skipper lige den anden mission, ikke også? Det er det, Jackie. Ja, det ved jeg. Jeg havde problemer med elevatoren. Hvad skal jeg sige? Ikke også? Så vi er klar. Okay. Du er ved at æde igen. Okay. Så nu kan jeg godt advare, at der kommer til at gå 3 minutter eller sådan noget, mens ham her bare sidder og æder. Så vi sidder, og så prøver vi at komme hurtigt igennem. Du sidder. Hvad? Jeg ved ikke, hvad du spiser. Er det sushi? Det ligner ikke et sted, der har råd til, at der er en sushi bar. Sådan lige her. Okay. Han siger. Han skal have også et job. What is that? Oh, vi kan skip ahead. Jeg kommer til at skip ahead. Det gør jeg lige med ham her, fordi han sidder og æder helt vildt meget. Okay, som I kan se, han er ikke færdig med at spise nu. Let's go. Okay, hvad er det helt præcis, vi skal? Hvad? What's the gig exactly, man? Our Lord and Savior wants to tell you everything himself. Oh god, okay, så vi skal snakke med en eller anden. Okay. System malfunction. Så vi er sådan en cyborg. Det betyder, at vi har en computer inde i face. Ikke også? Okay, let's go. Jeg prøver altid lige at skifte forbi ham her, fordi det tager lang tid. Not really. Han spiser rigtig meget. Og det er egentlig bare det, vi venter på. Vi venter på, at han er færdig med at spise.
Let's go. Sure. I'm telling you. Ah, han er færdig nu. Thank God. Okay, vi ruller. Så du har bilnøglerne. Du giver dem til mig. Det er en rigtig dårlig idé. Nu siger det bare lige. Okay. Much appreciated. Okay. Så problem, you can call active vehicle. Så det er sådan en Tesla, vi har, ikke også? Så nu har jeg lige kaldt den. Så kommer den kørende dernede. Very nice. Problemet med, at jeg skal køre, er, at jeg kommer til at køre nogen ned. Det kommer til at gå galt. Og vi spillet prøver, og vi skal have sådan en alvorlig samtale imens. Og det synes jeg ikke rigtig hænger sammen. Du kan ikke holde, det er midt i en fodgængovergang der. Der kan du ikke holde. Okay, det gør vi så alligevel. Okay, accelerate. We got this. We got this. Hvordan kan jeg switch camera? There we go. Okay. Okay. Vi kører forsigtigt. Okay, det ved jeg ikke, hvad. Okay, skal vi lige lade dem, der holder politi lige derovre, så hvis jeg bare bred kører ham herover, så bliver de sure på mig, og så er det slut. Ja, så er det slut. Nej. Så skal vi prøve at se, om vi kan undgå. Det er lidt i tvivl om, hvor vi skal ind egentlig. Vi skal 1000 meter, 100 meter. Det er lige herovre. We got this. The popo! Der er politi. Ups. Okay, han så ikke noget, han så ikke noget. Skal vi med musikken? Ja, lidt det samme. Okay. Så vi holder her. Drive to River Dock. Vi har gjort det, vi er der nu, ikke? Det kan ikke være sker der. Drive to River Dock. Vi har gjort det. Okay. Okay, så her der bugget ud for mig sidst, fordi jeg kom op og slås med en eller anden. Og fordi jeg var i gang med sådan en cutscene og lignende ting, så kunne jeg ikke slås tilbage. Så slog man bare ihjel. Det var lidt irriterende. Det må jeg bare sige. Okay, hvad er det, du filmer? Hvad er det helt præcis, du filmer? Er vi at lave en video til Instagram eller sådan noget? Okay, vi gør det. Kom, let's go ahead, mand. Jeg går først. Jeg ved, hvor det er henne. Jeg går for. Hey, hvad så sker der? Ja, jeg er klar. Meet with the Ripper Dog. Så jeg er lidt spændt på, hvad historien kommer til sådan at handle om. Jeg forestiller mig, at det bliver noget med drugs. Okay, nana. Hey, Vicky. What up, my man? Så ham er jeg. Han kan lave cybernetic enhancements, tror jeg. I don't know. Lad os prøve at snakke med ham. Det ved jeg ikke. Okay, så jeg er muligvis blevet forgiftet. Det er derfor, der står system malfunction hele tiden. For i introen, der lavede jeg en mission, hvor jeg satte noget ind i hjernen, og der... Det er nok det, der er gået galt. Okay, skal jeg bare sætte mig her, eller så fikser du det? Okay. Dækker min forsikring. Inden vi... Jeg ved ikke, hvad den forskel på den gule og den røde og blå er, men jeg tænker, den gule er den, der sådan ligesom driver historien videre. Jeg er ikke sikker. Men der plejer altid at være en gul og så nogle blå. Det lyder rigtigt. Ikke også, hvis det lyder rigtigt, så er det nok rigtigt. Okay. Vi har fået et job for Dexter Sean. Okay, betyder det, at jeg kan sætte... System malfunction, siger nu gør den det igen. Fix it, man. I need you to fix. Skal jeg sætte mig her, da? Okay, jeg kan betale om efter, eller jeg kan betale 21.000. 21.000 credits. Vi betaler. Okay, vi har ikke pengene. Okay, så jeg sætter mig, og så fikser du. Så indtil videre har der ikke været nogen som helst cutscene, så spillet sådan rigtigt. Det har altid været sådan noget, hvor handlingen foregår omkring mig, og så er jeg en karakter. Kan jeg sætte mig, eller skal jeg da? Jeg prøver. Og på den ene måde kan jeg meget godt lide ideen om det, men i praksis synes jeg ikke, det er særlig sjovt. Jeg synes, når jeg spiller spil, jeg har brug for nogle gange bare at lægge kontrollen fra mig og bare nyde en eller anden cutscene. Som om man ligesom har gjort sig fortjent til en eller anden cutscene, ikke også? Ja, det fik jeg sådan. Er det et øje, det der? Okay. Matrix, jack in. Undskyld mig. Jeg har taget noget vand med. Jeg har noget i halsen. Okay, cybernetic implants. Så her kan vi opgradere noget stof. Vi kan opgradere vores Oculus system. Jeg kan ikke vælge noget her. Kan jeg? Nej. Okay, nu har vi valgt Oculus systems. Der kan vi åbne den der. Hvad gør vi så her? Så vælger vi den her, nej? Den koster 0. Enhances your vision. Den tager vi. Boop. Den koster 0. Den tager vi. Okay, og så har vi noget hands.
Systemet er en lille smule, man skal lige vende sig til, hvordan det fungerer sådan. Det kan godt være, at det bliver bedre undervejs, når man lige vender sig til det, men... se, lige nu har jeg markeret... Jeg ved ikke engang, hvad jeg markerer det nu. Jeg har ikke markeret noget. Jeg kan ikke. Jeg kan kun trykke back. Seriously. Der står hands available items 1. Det er vi enige om, ikke også? Klikker på den. Okay, så skal jeg bruge den her til at bevæge mig rundt med. Det er mærkeligt. Okay, ballistic co-processor, så kan jeg skyde bedre måske. Increases the chance to ricochet shots with power weapons. Den tager videre med. Equipped. Okay. Så ud fra det, det er operating system available items 2. Det er nok fint. Mark 1, like I said. Okay, thank you. Thank you. On your cornea. Sure, er det mig, det der? Built-in external lens. God damn it. Altså, ripped ud her. Any surveillance cam will capture your faces okay. Of blur. Og det er smart. Your body will still show up as crystal clear. Det er smart, så min, nu kan jeg ikke blive set på overvågningskameraerne mere. Tænk, hvis det var så nemt i virkeligheden. Så ville det være totalt nytteløst, jo. Okay, er du færdig? I got places to be, man. Carve away. Okay, så nu har han tænkt sig at skære i mig, eller? Jeg er lidt i tvivl om, hvor meget robot jeg er. Er jeg delvis menneske og robot? Er jeg 100% robot? Jeg ved det ikke helt. Okay, se armen. Fix me, man. Just like that. Thanks. Ja. Det er straks værre, når vi når til øjet. Det bryder mig ikke om. Fedt. Feel anything? Nothing, man. Det er meget lækkert. Men kan I høre, hans stemme er sådan mærkeligt lav? Jeg tror, det er en bug. Jeg har prøvet at ændre sådan lydindstillingerne for det, men jeg kan ikke finde nogen, der har samme problem. Ikke lige umiddelbart i hvert fald. Men spillet også lige kommet ud. Ja. Hold nu. Nu er det øjet, eller? Åh, det er ikke ret. Jeg er blind. See the magic in action. Jeg er blind. Okay, det er fint. Okay. You might feel a little discomfort. Håber ikke det er Windows XP det her. Vision, low contrast, glitches. Hvad? Det skal du fikse. Det var da, det der var helt point med det her. Det var du skulle fikse mig. Okay. How's it look? Feel all right to you? Better than ever. Kan jeg høre han er mærkeligt lav? Jeg ved ikke hvorfor. Gud fra den bog. Okay. Scanning people. Scanning people with your act optical sour can provide you a lot of useful information. Okay. Okay, så vi kan scanne folk. Det tror jeg, vi gør... Eller der. Victor, han er resistent over for ild. Og død. Han er resistent over for død. Okay, okay. Kan vi scanne andre ting? Og det er smart. Oh, NCPD database access granted. NCPD file search. Har vi så adgang til politiets database nu? Det lyder sådan. What? Okay, database of wanted person. Database window with bounties assigned. Okay, så nu kan jeg altid se, om folk er efterlyst. Om der er en dusør på dem. Hvis der er en dusør på dem. Money's in the bank. Det må være det, ikke også? Okay, okay, okay. Draw weapon. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Okay, thanks Vic. Hvad for en virus? Nej, jeg lider. Virus. Det er ikke det, det handler om. Cyberpunk, vi skal ikke snakke om virus og sådan noget, vel? Nej, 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 nej. That's not the time, man. Hvad er det? Hvad gør det? Hvad nu, hvis jeg glemmer det? Altså, hvis jeg glemmer det, så bliver jeg til en zombie. Okay. Thanks, Ray. You're the best. I owe you one, man. Okay, talk to Jackie. Ja, vi ses. Okay, så der er det er sådan en åben verden, ikke? Så hvis jeg bare tager en pistol frem, så bliver jeg efterlyst. Så man skal passe lidt på, hvad man gør. I serien. Jeg troede, det var et lille barn, der var ved at fikse en eller anden stol. Okay. Hvad har I to lavet herinde? Hvad nu? Negative energy fields. Yeah. Okay. Next to Gramsci Burgers. Hvor skal vi hen nu? Hvor skal vi hen nu? Meet with Dex. Har du... Det ser ikke rigtigt ud, det der! Okay, Regina ringer. Der er lidt boks rundt omkring. I spillet. That's weird, det der. Okay, okay.
Okay. Så vi skal mødes med Dex. Jeg går ud fra, at vi ikke behøver tage bilen. Jeg kører bare nogen ned og bliver efterløst. Cyberpsychosis, er det Dex? Du er ikke Dex. Kan vi prøve at scanne nogen? En netrunner. Han kan alt muligt, ham her. Jeg kunne ikke se, at han var efterløst. Eller du godt være efterløst. Okay. That's fine. Vi løber for the pub. Gratis politibil. Hvad er der sket her? Er I ved at finde ud af, hvad der er sket her, eller har I gjort det? Okay. Incapacitating enemies. Vi kan lave lethal, non-lethal stuff. Okay, det bliver fint. Vi starter med... Jeg er lidt i tvivl om, hvad for nogle missioner vi er på lige nu. The Psycho Killer. Vi er på vej over til Dex, ikke? Så først skal vi ind til bilen. Er du Dex? Skal jeg... du åbner. Okay. Okay, så Dex sidder inde i limousinen. Han er Big Boss Man. Det nedsætter værdien af bilen væsentligt, hvis du ryger i den, bare sige. Okay. Det er Dexter D. Sean. He's a big guy. Hvordan... Han har stadig sådan en rimelig stor biceps, på trods af, at den er skåret midt over. Okay, rolig. Ikke kør så stærkt. Politiet lige derovre, mand. Er det mig, du siger, der lugter af tis, eller? Goddammit, jeg ser, hvor der er tis i dit skæg, mand. Okay. Det er kun førstpladsen, der gælder. Så kan vi bare køre rundt og blive transporteret rundt her i kiggebyen. Very nice. Okay, jeg lytter. Okay. Det ved jeg ikke. Okay, nu kører du lidt for langsomt, gør du ikke? Der er ham der igen. Han stalker mig, ham der. Okay, the job. Tell me more. What is the job, man? Prototype. Det kan vi godt. Ser du mig? Jeg gør det. It does blow to a cop. Okay, så tempoet i spillet er sådan rimelig langsomt. Okay. Jeg gør det. Corps don't deserve special treatments. Okay, så det er firmaerne. Der er et firma, der ejer en eller anden biochip, og vi har tænkt os at stjæle den. Very nice. Har du en plan? Okay. Needs active resolving. Hvad for noget? Er det mig, der skal gøre det, eller? Simple. Client who brought us the job's anxious. She wants to parlay with one of the team. Okay, det ved jeg ikke, hvad jeg skal... Okay. Maelstrom, what's the issue? Hvad er det, jeg skal klare med de der Maelstrom boys? Slot in the shark. Hvad skal det betyde? Okay, så propper jeg den i hovedet, og så er det sådan Matrix-style, så får jeg informationen fra chippen ind i min hukommelse. Tror jeg. Det er smart. Alright. Hvad betyder det? Du vil have, at jeg skal stjæle den? Hvad er det, en robot, det der? Eller er det en traktor? Okay, hvordan får vi den så? Okay, så han har betalt for den. Og du har ikke fået det nu. Du har ikke spillet, du spiller sig selv nu. Det er skønt. Okay. I don't know neither, man. One Meredith Stout of Militech has developed an interest in said convoy. Ah, very good. Okay, who's the whammon? Who's the prima donna, man? Internal affairs. Been skidding around town asking. Okay, men har hun våben? Det er det eneste, jeg er interesseret i. Det ligner sådan lidt LA. Hvis jeg ikke kigger på dig, så kan jeg ikke høre, hvad du siger, eller hvad? Der er noget galt med mine ører. Lige snart jeg vender hovedet væk fra ham, så kan jeg ikke høre. Okay, client, tell me about her. Jeg skal åbenbart have alle informationerne. Alright, Evelyn Parker. Hvad skal jeg gøre med hende?
Og? Some brothers from Pacifica got back to me. Ah, nej. Told me to stop looking. End the convo. Anyway, our little client insisted on meeting someone with skin in the game. You know, who'll be there for it all. Hvad snakker han om? Yours truly will be remote. T-Bug ain't no people person. Okay, jeg er lidt i tvivl om, hvad han gerne vil have mig til. Men vi skal stjæle en traktor. Og så skal jeg gøre et eller andet med hende dame. That's it. Okay, jeg tror, jeg har det hele nu. Time I got to work. Well, that's just music to my ears. It is music to my ears. Det er en meget flot by her. Jeg glæder mig til sådan at kunne udforske den lidt mere. Men jeg har også en idé om, at politiet kommer til at være meget aggressiv. Så man kan ikke bare ligesom GTA bare jule rundt alle steder. Køre folk over og sådan noget. That ain't gonna fly. Okay, skip right. Vi kan skip right, når vi er færdige med snakken. Og så når vi ligesom frem til der, hvor bilen kommer frem. Plads. Loading screen. That's fine by me. Hvis vi lige sparer. Det kunne godt have taget 20 minutter mere der sikkert. Okay, så er vi frem. Tror jeg. Wow. Okay, er vi der nu? Get out, man. Okay, vi har en ny mission. Okay. Street cred. Performing certain actions will provide you street cred. Okay, hvordan får jeg street cred? Hvordan får jeg new contact er det? Goddammit, der er hele tiden nogen, der ringer til mig. Hvad så? Gorditos deal. Okay, de smutter nu. Ses. Er det trommesæt der derovre? Eller, jeg tror det er mad. Det er lige en trommesæt. Hvorfor? Det kan godt være, det er et trommesæt. Tjek det ud. Men alt det her er bare open world. Det er meget cool. What up, man? Okay. Alright. Får du lige en lure herovre? Ser ikke rart ud at ligge her. Kan jeg sjældent. Den beholder du bare, den der. Det andet. Nej! Det var ikke den, jeg ville have. Det var bare at sige. Ja, undskyld, jeg tog den. Jeg ved det godt. Okay. Det er pænt, I tændte der. Og du sidder og finder et rigtigt arbejde. Sagde jeg, mens jeg sad her og spillede computer. Dæmon børn! Demon child! The crap, man. How you want to play this? Maelstrom or Parker? What's first? Let's have Maelstrom first. Yes. Vi tager Maelstrom først. Det er dem, der har traktoren. Så du skal ikke gå den vej. Der er dæmonbarn derovre. Okay, skal vi rykke eller? Kan jeg stjæle biler egentlig? Ikke at jeg meet with Jackie. Kan jeg få et lift? Det kunne jeg godt. Okay, det er nok en dårlig idé. Lad os lige se, hvor langt vi skal lige være 425 meter. Kunne jeg ikke bare kalde på en bil egentlig? Det er sgu nok nemmere. Okay, det er så den nye Tesla. Den, jeg ved ikke helt hvad den laver. Chill bil. Au! Du kørte mig bare ikke lige ned. Jeg kørte ned af min egen bil. Ved om det der er min bil, ikke også? Som jeg lige har kaldt på. Som bare kører. Okay, confirm. Call the car, man. Jeg vil nok hellere blive ind på fortovet. Nu er den bare derovre, da. Kører herover. What the crap, man. Okay, vi henter den selv. Det er derfor, man skal aldrig købe den nyeste teknologi. Hvis du kører den nyeste teknologi, ikke også? Du holder for rødt. Du skal ikke holde for... Kom til! Det er min bil, det der! Jesus Christ, man. Okay. Nej. Okay, velkommen til Cyberpunk. Guys. Lidt buggy. Men også lidt sjovt. Okay, nu holder den. Nu kan du ikke. Sådan, nu tager vi den. Ses, bil. Get in. Thank God, man. Det er fordi, den kunne ikke høre, hvad jeg sagde, fordi den bare hørte så meget mega fed musik. Kan vi slukke? Kan vi høre noget andet? The Night FM? I like this very much. Okay, så vi skal egentlig den anden vej lige nu. Så hvis jeg lige bakker her. Jeg skal ikke dø der vej, det kan jeg godt love dig for. Sådan der. There we go. Skal vi lade være med at køre folk over? Det bliver politiet yderst utilfreds med. Men så er det bare fremad.
Sådan. Sådan. Det er det Cyberpunk, man. Nu sker der noget. Wow, okay, vi er allerede 200 meter fra. Så hele byen er ret stor. Jeg tror, den er ret fed at udforske, når vi når der til på et eller andet tidspunkt. Lige nu skal vi bare hen til Jackie. Og så kan vi håbentlig få noget action også. Ja, lige her, mand. Okay, call Miltech Agent Meredith Stout. Hvorfor skal vi det? Exit. Exit. Yeah, har du også radio på din kværn? Hvad nu? Let me hear what you squared away. Hvad snakker du om? Maelstrom. Okay, så han har allerede betalt dem for den der traktorsag. Ikke også? Og de vil alligevel ikke aflevere den. Det er tavlet. Det er super tavlet. Han har betalt, ikke også? Ihole. Whatever. Let's go get this tech. Yes, let's go get it, man. Stor bil. Vi kan købe det af dem, eller vi kan også bare tage det. Altså, vi betaler ikke flere penge for noget, han allerede har betalt for en gang, så vi tager det. Because we gonna take it, man. Yeah. Exactly. Totally. Hvad gør det? Okay, jeg har ikke tænkt mig at dø. En eller anden dum død til ham her. Hende her. Dytter du lige mig? Let's go see these bastards. Let's knock on their door. See if they even open. Er du fanden ved at dytte mig eller? Okay, skal jeg købe mig eller? Den er væk. Den er gone. Slap af, mand. Jesus Christ. Okay. Okay, lad os komme væk fra mig. Det er vanvittigt sted at være det her. En madras, der er fuld af kattetis. Okay, der er nogen, der har trukket nogle seriøse strømkabler gennem her. Så et eller andet sted herinde bliver der brugt noget strøm. Ja, ring du på. Skal jeg gøre det, eller? Hvor? Hvorhenne? Præcis. Use the intercom. Ja, ja. Den er herovre, Det, jeg venter ikke på noget, jeg prøver bare. Ikke også? Jeg har en controller. Det er ikke så nemt. Åbn op. Ja, vi vil snakke med Royce Dexter Sanders. Okay. Okay, let's go. Okay, så han har... Breach protocols. Security turret. Det bliver ikke godt der. Det her bliver ikke nemt. Tror du, de har noget imod, at jeg stjæler den? Take. Soldering iron. Så jeg går ud fra, at vi kan reparere, eller vi kan gøre ting med det her. I'm gonna take it all, man. Vi er lige kommet. Først vi gør det, er bare, vi stjæler alt, hvad vi kan finde. Okay, vi skal den her vej. Main room. Yes, main room is this way, man. Jeg ved, hvor vi skal hen. Okay, jeg tror ikke bare, vi kan smadre dem her, det må bare sige. De har sådan rimelig meget sikkerhed. Lad os lige stjæle den her også. Thank you. Sådan. Reglen er, hvis skabet ikke er låst, så må man gerne tage det. Yes. Ja, jeg ved ikke engang, hvad der er, I snakker om. Det er her, hvor det sker. It's all gonna go down over here, man. Ja, der kan vi komme igennem. Jeg er for tyk. Ja, jeg skulle have taget den vej der. Jeg kan godt se nu. Okay. Get in the elevator. We are in the elevators. Remember, we're on their turf. Ja, det kan jeg se, mand. West Royce. Ja. Yeah. Vi er ikke dig, vi skal snakke med Spider-Man. Goddammit. Kan jeg ikke sige det samme igen? Det kører godt. Okay. We're here for Flathead. Vi er for at hente den der traktor. Kos? Det er fordi, jeg er blevet betalt for at hente en traktor. Goddammit. Ja, lad mig snakke med Royce, man. You talk to me. Name's Tum-Tum. Ja, det ser ud som om, det passer meget godt. Hey, Tum-Tum. Hvordan? Okay. Han har respekt for os nu. Vi sætter os i respekt over for Tum-Tum. Nu sætter vi os det. Hvorfor klister den her ledersofa så meget? Fan. Hvem er det, der har sin arm rundt omkring mig? Hvad? Well, shit. Goes for you too. I'll stand. Okay, han vil ikke sætte noget. Jackie vil ikke sætte noget. This is so fucking hard.
fucking ass on the fucking couch. Han er rimelig sur om det. Thought you'd never ask. Oh. Calm down, Jackie. Jackie, chill. Chill, du skal nok få noget at spise. Det er fordi, han ikke får noget at spise i flere minutter. Ja, så bliver han sådan en lille smule grumpy. What is this? Come on. Got lighten up. Take a hit. Nej, jeg vil ikke ryge det der. Det sker da ikke her, det der. Så det ud som om, det kom ud af ørerne på ham. Ingen af hvad det er. Okay, jeg ved ikke helt, hvad det røde er herovre, men hvis det er aktiekurser, så er rød sjældent rigtig god, rigtig god farve. Så det går nedad lige nu. Okay. Så vi skal ikke have den, eller? Okay. Så nu snakker de meget om den der tobak, han lige sidder med der. Okay, det skal vi åbenbart. I'll pass. Jeg er nødt til at holde hjernen skarp. Jeg er ikke sikker på, at det var en god idé. Det er mig. Vi er kommet for at hente den der traktor. Jeg gider ikke blive siddende her særlig meget længere, vil jeg bare sige. Here we go. Er den der? Jeg troede, det var sådan en stor traktor. Det er sådan en fjernstyret modeltraktor, åbenbart. Need to see it. Okay. Show me the thing. Der er den. Fucking tricked out this thing. Dynamic thermal optic camo armor. Ooh. Full cognitive immersion with a Raven control. Ooh. Den er meget cool. Prototype actuators made of titanium vanadium Kevlar composite. Det ved jeg ikke hvad det betyder. Det lyder fedt. Fully integrated link too. So when the spider starts crawling up walls, dang. Jeg kan ikke dreje hovedet langt nok over. Du skal ikke sige, watch this, og så kan jeg ikke få lov til at se det. Nej, det er fint. Vi tager den. Yep, vi tager den. Yep, vi har allerede betalt for den. Okay. Skal jeg betale to gange, eller? And who the fuck are you to say what can and can't be? You'll pay twice, because I say you'll pay twice. Okay, ved du hvad, jeg tror vi betaler to gange. Det er fint, ikke? Det er fint, vi betaler to gange. Det er fint. Kan vi få noget rabat, måske? Godt prøve, en lille rabat. Stor, lille stor rabat. Han skyder mig snart. Game over. Dexter DeSean, man. Dexter DeSean. Yep. The hard ass punching animal fucked up a Pacifica. Take down Royce. Sådan. Sis. Sådan. He no like it. He sends his regards, man. Okay. Pistol stikker lidt igennem halsen på ham. Okay, kan vi betaler med vores egen penge, kan vi det? Jeg har ikke nok penge, jeg kan ikke betale den her. Okay, vi skal skyde ham. Sådan, ses. Sådan. Yeah! Vi kommer aldrig ud af erfaringen. Reloading. Sådan. Ja! Sådan! Okay, han vil ikke dø. Han vil ikke dø. Han er død nu. Tadam. We did it. Okay, rolig nu. Jeg skal lige se, hvad han har. Han er tydeligvis et eller andet fedt loot, jo, mand. He's got fat loot. Okay, equip. Nej, du er ikke det, jeg vil. Drop. Okay, så man kan tage line. Hvis man vil gå stealthy, så kan man tage line. Jeg vil gerne. Nu svæver han en lille smule. Så den der. Tørst den der. Det er meget fint, det der. Okay. Og så har jeg også noget stuff. Tattoo needle. Ja, hvorfor ikke? Okay, take the flathead. I'm gonna take the flathead, man. Okay. Jeg troede lige, jeg skulle slæve den der. Okay.
I'm going. Du skal ikke fortælle mig, jeg skal... Okay. Healing stuff. Okay, jeg er lidt tvivl om, jeg kan se, hvor mit health er lige nu. Jamen, det er kun, når vi er i combat. Det kan også være, fordi det er 100%. Okay, åbner du, eller? Pass through the maintenance tunnel. Åben. Det er kun mig, der åbner døren, åbenbart. Okay, lad os kunne scanne noget hen. What is this? Use? Hvad gør den her? Absolut nada. Okay, fedt. Fedt. Okay. Pass through the maintenance tunnel. Ja, har jeg ikke gjort det? Nu siger det bare lige. Jeg føler lidt, vi skal den her vej, og spiller ikke rigtig vil lade os komme den her vej. Skal vi... Vi skal derop. Oh god, vi skal derop. Oh god. Let's go, okay. Okay, we got... Du kunne godt have sagt, at vi skulle herop, ikke også? Okay, så det er sådan en thing. Skal vi prøve at use den? Nu har jeg bare taget den. Det er fint. That's fine. Du står rimelig meget vejen. Jeg kan ikke se en hånd for mig her, mand. Skal vi derind? Turn on. Er I klar? Yeah. Let's get moving. Let's get moving, boy. I'll be your friend. Jeg tror altså ikke. Der var et eller andet her, Nørne. Hostile area. Jeg kunne rigtig godt tænke mig, at jeg kunne se min karakter udefra. But that ain't gonna fly, man. Okay, vi skal der. Escape from all foods. Hvor er Jackie henne? Hvor er du henne? Jeg kan høre dig, men jeg kan ikke se dig. Okay, nu hopper vi der. Okay, det er ikke godt, det der. Okay, hvor er det? Smadrer bare mere. Overheat. Get straight, ponytail. Okay. Okay, roll nu, roll nu. Jeg føler ikke rigtig, jeg har overblik over, hvor folk er henne. Slet ikke Jackie. Nå, der kom du, hva'? Ja, han kunne være der. I'm doing it, man. Okay, overheat complete. Er det, fordi jeg står i noget, der brænder? Hvorfor er der så meget ild i alt det her? Yeah, got you, man. Got you, man. Okay, hvor er lige sådan en der? Jeg ved ikke helt til, hvad den gør, men vi bruger den ikke. Okay, overheating. Den uploader. God damn it. Skal vi ikke den her vej? Vi kan ikke komme den her vej nu. Okay. Flækker du ham deroppe, eller skal jeg lige hjælpe? Okay, han er næsten død. Er du sød og fik ham? Hvad skal det betyde? Okay, overheat, uploading, escape from all foods. Hvad er det helt præcis, jeg uploader? Hvorfor der er ild i mig hele tiden? Okay, nu smadrer jeg ham her. Nu gider jeg ikke mere her. Han er død nu. Godt drop det der. Godt drop det der. Yeah. Okay, lad os prøve at se, om vi kan komme væk herfra. Skal vi? Escape from all the things. Men hvordan kommer jeg ud her? Skal jeg trykke på noget? Åben. Jeg fik det, ikke også? Der stod, vi skulle åbne den. Og åbnede den selvfølgelig. Okay, reloading. Jeg er lidt i tvivl om, hvad Jackie overhovedet gør her, men går ud fra, han giver den op med. Escape from the whole food section. Ow. Er han død? Død. Okay. Combat er smidt en lille smule wobbly, vil jeg sige. Okay, nu ses. Jeg løber den her vej. Gotta go, man. I gotta go. Oh. Jeg er lidt i tvivl om, hvor man melee er henne lige nu. Det var bare at sige. Jeg ved, der er et eller andet sted, hvor man kan melee. Enemies have been alert. Oh. Jeg troede, det var Jackie! Okay, this. There we go. Headshot. Jeg har 43 skud tilbage. Okay, nu løber jeg altså bare. Nu går jeg ved den. Så den er vej. Okay, jeg skal lige genlede op bare. Sådan.
There we go. Oh. Det er godt til. Jeg er snart ikke blevet skudt, mand. Kan jeg få nogle skud på den her? Restores health. That ain't gonna fly, man. Okay, skal vi herover? Exit! Exit! Det er åbenbart ikke det, vi skal. Nu smadrer ham, ja. Det er lidt tvivl om, hvor han er med at smadre ham nu. Sådan. Der. Der. Okay, jeg ved ikke, hvad jeg fik der, men tog den. Der. Jeg skulle så meget købe det til computer i stedet for, til PC i stedet for. Vi har næsten ikke flere skud tilbage. Nu kører vi. Let's go. Okay, vi er ikke færdige nu. Der er flere. Hvorfor er det, der hele tiden går ind i mig? Hæ? Jeg er enig. Escape the thing, man. Skal hænder. Okay, det er 48 at gøre, mand. Jeg føler lidt, jeg har brug for mere ammo. Nu ser jeg bare. Frag raid. Hvordan bruger den? Okay, assign a raid to combat gadget slot. Hvordan gør det? Oh god, det ved jeg ikke, hvordan jeg gør. Jeg er ikke ved at skudde noget. Nu er det her, vi gør. Okay, jeg har brug for, at du skyder den, fordi jeg har ikke flere skud nu. Og skyder bare YOLO. Vi YOLO'er. That's what we're gonna do. Vi YOLO'er. Er der våben her? Er der ammo? Ammo! There we go, man. Okay, vi har fået lidt ammo nu. I'm good. Ja, så kunne vi godt komme. Jeg har fået ammo. Og så er vi heroppe. Ja, er der nogen, der ved, hvor vi skal? Hide? Hvad snakker du om hide, mand? Skal smadre dem her? Okay, vi skal... herovre muligvis. This is the thing. Det er her, vi kommer videre, mand. It's just a matter of time, motherfucker! It is just a matter of time, and your time has come. Hvis ellers jeg kunne skyde ham. Sådan der. Sådan. Take this one, man. Hvorfor har jeg ikke haft den her noget før? Jeg skulle have haft den her noget før, man. There we go. Okay, jeg ved ikke, hvordan den gør. Jeg prøver bare at komme ud herfra nu. Det vil jeg bare sige. What is this? The Defender. Skal du tage den her? Equip. Ja. Okay, vi har en defender nu. Hvorfor har jeg ikke haft den her hele tiden? Kom, vi rykker. Okay, men den her, så kan jeg ikke bevæge mig hurtigt, eller? Perfect. Okay. Hvad er det? Så er vi igen easy peasy. Er det ikke vores spil, eller? Det er ikke vores spil. Ja. New item received. Follow Jackie. Jackie, kan du huske dengang, vi bare smadrede dem alle sammen? Det var mig, der gjorde det. Vi var pro-gamers, de der. Yeah! Okay, kan jeg lægge den her væk, egentlig? Hvordan? Yeah. That's the way we do biz! Okay, der er også blevet aften, så jeg går ud fra, at du gerne vil have noget at spise, eller? Okay. Hostile area. Har vi gjort det nu? Follow Jackie. Vi følger lige efter Jackie. I love this town. Ja, det er skønt. Pain and violence and suffering. But if you got the cojones and you know how to use them. We don't. You can do damn. Hvor er min bil hen? Okay, jeg lige kaldt på min bil. Even then, you go out with a bang. Den kommer der. Jackie. Thank you, man. Okay, hvad så nu? Hvad så nu, Jax? Ja, lige præcis. Go back. Find Misty. Do something to make me feel alive again. Okay. Could have shot us up good back there. But they didn't. Two ways about it. Det bliver ved med at komme lastbil ud derindfra. Okay. Comes with the job, ikke også? Det er et farligt job, vi har. Det er et farligt liv, vi lever. That's how it is. Velkommen til Cyberpunk, man.
Even though we get to do that lots. Yeah, don't let's forget do to it. Let Dex know we got his toy for him. Yep, jeg ringer til ham og siger, at vi har den. Okay, der kunne du lige... Okay. Okay, det er så fedt, du lige... Ja, rigtig homeboy. Ses. Okay, vi skal ringe til Dex nu. Han ringer til mig, eller? Okay, fedt. Jeg har den. I got the thing. Nej, ikke. Okay, jeg kører nu af. Du skal ikke dytte mig med den der. Det er helt sikkert. Yeah. Nej, jeg har ikke brugt hende endnu. Jeg har ikke gjort noget som helst med hende endnu. So how'd you get that cat Royce to hand over the flathead? Jeg dræbte ham. Det var sådan, jeg gjorde det. Yeah, skal vi teste bremserne på den her? You got some balls, what about the meat without the ikke så god, ikke super god. She's on my to-do list, if you know what I mean. Okay, okay, så næste skridt er, at vi skal snakke med hende, eller? That's fine. Men jeg tror, vi slutter den her episode af Cyberpunk lige her. Hvis du godt kunne tænke dig at fortsætte og tjekke historien ud, så er det super nemt. Vær tryk på like-knappen nedenunder og giv den en kommentar og fortæl mig, hvad du synes. Tusind tak, fordi du så med. Jeg håber, vi ses.